Opsætning af priser til shoppen. Når de generelle butiksindstillinger er sat op, kan vi gemme priserne på artikler, enkeltnumre og abonnementer. Hvis du vil tilbyde enkelte artikler, skal du klikke på shop og derefter på sælg artikler. Små artikler er mindre end en side lange. Mellemstore artikler er one side lang, og store artikler er over en side lang. Artikler er kun tilgængelige for digitalt salg. Indstil priserne for dine enkeltnumre enten for hele titelgruppen eller individuelt for hvert nummer. Det gør du ved at klikke på Sælg enkeltnumre. Vælg det ønskede nummer med blyantsikonet og aktivere knappen Sælg enkeltnumre. Du kan sælge priser for en digital udgave, en trykt udgave inklusive digital version og kun trykte udgaver. Da forsendelsesomkostningerne kan variere, har du mulighed for at angive forskellige priser for Europa eller internationalt for trykte udgaver. Hvis du vil sælge forskellige abonnementer, skal du vælge indstillingen Sælg abonnementer og aktivere knappen Aktiver abonnement. Aktiver kun standardkontakten, hvis abonnementet skal være synligt for alle brugere. Aktiver automatisk fornyelse, hvis du vil forny dine abonnementer via smartikle, når de udløber. Vælg den ønskede abonnementstype, og bestem, om dine læsere skal have adgang til alle arkivnumre eller kun til numrene fra abonnementsperioden. Bestem derefter længden og navnet på abonnementet samt prisen. Vær opmærksom på, at trykte produkter også kan have forskellige priser for europæisk og internationalt salg. Her er resultatet af dine indstillinger. Din butik er nu tilgængelig for nye læsere. Før du går live, skal du sørge for, at din shop er sat i live tilstand under generelle indstillinger.